Lad os se helt fucked up ud. Det klarer du uden frilleren. Så jeg går ned. 3, 2, 1, nu. Hej. Plejer lidt lys. Okay, igen. Hej. Albert, nu starter den. Nu er det her. I dag laver vi en video med gutterne her. Ja! Råb nu for helvede. Råb mig, Morten. Ja! Vi er sammen med gutterne. Velkommen til i dag. I dag der har vi simpelthen den store Spørg Kasper med, og den lille Morten Mønster. Gutterne, som vi kalder dem. I kan også kalde mig Naja. Hvad er det, vi altid kalder en anden dreng? Jeg prøver at gå forbi jer, uden at kigge på jer. Jeg kalder jer gutterne. Det er jo lidt taget. Skal jeg have noget nyt til jer? Vi er gutterne. Bekendte. Vi er bekendte. Bekendte. I dag er sammen med bekendte. Husk at abonnere og subscribe. Har Morten Mønster med. I kender ham. Har du sagt, mand? Der er link til Kasper nede i beskrivelsen. Tjek det her op hernede et eller andet sted. Det der skal ske i den her video er, at vi simpelthen skal vurdere YouTube kærestepar. Ja! Skal vi kigge på nogle kærestepar, eller? Du slår mig i fucking nosserne, mand! Det har vi sagt. Ja, det er jo heller ikke med vilje. Et nossergreb. Det er jeg da ked af. Var det med vilje, du pillede mig lidt i nosserne? Nej, jeg kom sgu da bare til det, mand. Finger i nums. Vil du gerne have finger i nums, eller hvad? Okay, vi tre har været på YouTube i rigtig mange år. Ja. Vi har set kærester komme, vi har set kærester gå. Vi ser dem komme. Hvorfor skal vi synge? Der sker bare meget på YouTube. Det er også drama. Altså, der er også mange, der bare er kærester for views. Som for eksempel Morten. Morten og hans kæreste. Vi har en stor nyhed. Slutning af videoen kommer der en kæmpe nyhed. En kæmpe og Mortens kæreste. Hvis I ikke har gjort det nu, så tryk på abonner og tryk på klokken. Like og like. Og like. Ja. Tryk på klokken. Inden på min kanal. Kan vi ramme, hvor mange likes, Kasper? Den her intro, den er 17. Så langt. Kan vi ramme 10.000 likes? Morten, hold kæft. Kæft, vi vil have likes. Ja. Kan vi ramme 80.000, 17.000 likes? Lad os starte, gutter. Finder den første kæreste. Alle de kærestepar, der kommer nu, er nogen... Som kommer til at slå op. Eller, nej, det ved vi ikke. Det er jo folk, der er sammen lige nu, så bedømmer vi, okay. Hvad laver hun det? Hej. Og vi skal jo bedømme den sødeste. Og til sidst, så finder vi det sødeste kæreste. Ja, Morten, vi har fattet. Jeg tror, det blev Robin Samson. Er de ikke søskende? Vi starter, gutter, med Benjamin Managel og hans kæreste. Ja, hun er YouTuber. Nå, men altså, det er også YouTuber deres kærester. Nå, jeg tror, det var YouTube-par. Det er det, videoen hedder. Nå, vi starter med Benjamin Managel. Og Kasper elsker Benjamin. Ja, Benjamin, ikke også? I al den tid, han har været på YouTube, så tror jeg, han har haft 80 kærester. Han har fucking mange kærester. Ja, han har kroppen, og han kaster sig bare rundt med damer. Hvem er hans kæreste? Kan vi se? Jeg vil bare gerne... Få et fucking billede nu. Ej. Glædelig Valentinsdag. Glæder mig til at hygge. Der er ikke så mange likes. Hvem er hvem? Okay, er det opstillet? Det er svært at få et så godt billede med så flot sol i baggrunden. Og Benjamin har fuldstændig redigeret det fedt. Det er sødt. Det er også lidt cringe. Jeg får lyst til at kysse med. Du får lyst til en trick. Jeg vil gerne... Ej, det var ikke det, jeg sagde. Ja, de er søde. Der er de fulde. Der er de fulde og søde. Der er de faktisk rigtig søde. Hvad giver du dem på kærestebarn? Kærestepar-skalaen tror jeg faktisk, jeg er helt op 1-10. Der giver dem... Vi er på en fucking 7'er. Jeg vil også sige 7'er. På måde, hun rører med næsen. Det er ikke JB og hele. Nej, det er det ikke. Det er kun fordi, jeg ved, at Benjamin har en ny kæreste med nu. Så du tror, de slår op snart? Ja. Men de er søde nu. Fie og Benjamin, jeg håber, I har en god. Og vi vil lige sige til alle kærestepar, vi ser. No hate. Send os en invitation til jeres bryllup. Vi vil gerne invitere os. Apropos, når man snakker om bryllup. Skal vi tjekke den næste kærestepar? Robin Samse. Det ved jeg godt, hvem er. Det er spændende. Du skal bare høre teksten. Så jeg ved ikke, om det er. I går faldt på knæ og friede til mig. Jeg sagde selvfølgelig ja. Så nu er vi forlovet. Jeg ved, hvem det er. Hvem er det? Det er Husum og Anna. Nej, det er det ikke. Det er fucking Mika og Jasmine. Jasmine. Nå. Så Mika, du har lavet Soda Disco. Soda Disco, Soda Vans Discotek. Men det er simpelthen dem. Vi er nødt til at spille. Hej. Hej, man. De er søde. Og det er jo true love. Ja, der vil jeg faktisk sige, jeg synes, de er fucking søde. Men det er Benjamin også, kæreste. Det der Morten, han er frid til. Er du klar over? Ja. Har du nogensinde frid til nogen? Okay. Jeg synes, det er mega sødt. Jeg synes, det er vildt, at I har været sammen i 10 måneder, og så frier han. Så ved man, det er true love. Tænker, okay, vi skal bare være sammen for Men det kan også være, at Mika, han er bare sådan en psykopat, og derfor, hun skal fucking ikke gå ud og, du ved. Nu er vi fucking forlovet, ikke? Så er der ikke nogen, der skal røre mine dame. Hjerter, hvor meget giver du? Må man give dem halve? 8,5. Gutter, jeg vil sige 8 bare. Og jeg ser, hvor meget de er ude og
bowle og fucking hygger. De samme hele tiden. Jeg giver dem 9. 9? Det er rimelig meget. Ja. Jeg gav kun 8. Ja, hold nu kæft, jeg sagde 9. Ja, det er de der 8. Snakker jeg om det? Snakker med. Om jeres problemer der? Fatter du det? Det bliver 8,5. Fatter nu det? Ja, 8,5. Jeg fatter det. Okay, næste kærestepar. Vi starter med mor og far Mønster. Ej. Ej, de er jo gift, de er jo ikke kærestepar. Okay. Det næste par, som er mit yndlingskærestepar. Mor og far Mønster. Ja, og de er jo kun kærester. Og det er jo mine forældre. Gift? Jamen, de er jo gift. Men ja, var det ikke noget med, din far prøvede fri til hende i en video? Man bare fik ham til at gøre det igen. Kæft, ja. For selv sød. Og jeg giver min tiger. Det hvor mange år har de ikke været sammen? Det skal du vide. Det er jo... Hvad giver du dine forældre? Okay, hvor meget skændigt. Okay, ja, det skal du ikke til. Det skal du ikke til. Sådan er alle ægteskab. Så længe du ikke slås. Dine forældre sidder til med, så du skal eddermed med at være sød mod mor Hanne. Ja, med du skal også på, fordi mor Hanne, hun fucker os op. Ja, man kan ikke fuck med Hanne. Det er derfor, han flyttede. Du må godt se min ryg. Au. Okay, jeg giver Hanne og Finn 10. Hvad giver du? Altså, jeg ved det ikke. Altså, de ligger på 8, fordi de har været gift i lang tid sammen. Og det er smukt. Tager næste nu, og det er selvfølgelig YouTube kærestepar, de er næsten lige blevet kærester. Hvem er det? Ja, kom nu med dem to. De er begge to søskende. De er begge også kærester. Er de søskende? Er det Robin Sams eller hvad? Nej. Det er, kender du det, drengene? Så ved vi bare, hvad vi er i der. Det er et tvillingepar, der er kærester med søskendepar. Og det synes jeg er fucking sygt. Det har aldrig set i dansk YouTube-historie før. Og det er også det, der gør mig, jeg tænker, der er noget på gære der. Noget i blære. Hvad er det, du vil sige? Starter med Oscar og Josefine. Jeg skal altså lige ud og skide. Ikke nu. Fanden, ikke nu, vi sidder og bedømmer Kasper. Det er alt for mærkeligt. Jeg skynder mig lige ud og skide. Jeg kommer aldrig hurtigt ud og skide. Jeg skal bedømme Kasper. Toilettet er jo ikke der. Jeg ligger i toilet. Men hvor går den? Det skal også lige siges, at vi er på et hotelværelse lige nu. Vi er i gang med at optage mega spændende tv-serie, mig og Morten Kasper. Vi skal glæde os til GG Horsens. Det er sindssygt. Og vi har været på optagelse hele dagen. Altså, det er jo også sødt. Oscar skriver her, hende kan jeg lide. Og det synes jeg faktisk, der får jeg det lidt sådan, når. Er jeg helt rød? Ja. Jeg tror, det er fordi, jeg rødmer mig lidt. At jeg synes, det er så fedt. Ja. Hvad laver du? Og det går du ud på gangen. Helvede, Kasper! Skal jeg også knap dine bukser op? Jeg synes, de er fucking søde. Jeg synes, det er to personer, der er rigtig smukke. Jeg mødte dem begge to i virkeligheden. Jeg synes, de er sindssygt søde. Jeg synes, de er fucking frække. Begge to. Man kunne forestille sig, at de har noget hed. Noget lige meget. Okay. Det kan vi. Dejligt. Jeg ved ikke, hvad du mener der, Morten. Ja. Prøv at se, der hvor han ligger såren. Der er det med hunden. Nå, jeg troede lige, det var hende. Ej, rolig. Der står True Love Story. Ysted Salsabat, og det er der, man tager alle kæreste med. Morten, prøv. Hvad giver du? Altså, nu tænker vi. Det er sygt svært at tænke. Nej, du har sådan noget hårcreme derude. Hvor jeg kommer til at spise noget af det. Der stod mustard, er det ikke sådan noget sender på? Hvorfor skulle du overhovedet gøre det, hvis du overhovedet... Ja, der stod mustard, det sender. Kender du det? Oscar og Josefine. Jeg giver dem 8. Det er lidt ligesom Titanic, han har også lidt Titanic-hård. Prøv at høre, jeg har ikke noget imod nogen af dem, I gør. Men jeg er lidt usikker. Det er én dreng, der er kærester med to piger, eller hvad? Får de sgu da en toer? Så han har to kærester, ham, eller hvad? Nej, de er to. Jamen, jeg synes også, det er svært at finde ordet i. Det er to brødre, der deler en YouTube-kanal. Det er jo den samme dreng. Det er én dreng, der er kærester med de to søskende. Det er det sgu da fucking ulækkert, mand. Jeg giver i hvert fald Oscar og Josefine. Jeg giver dem 8. Hvad giver du, Morten? De ligger på en 8. 8. Hvad siger du, Kasper? En 2'er, det er pisse ulækkert, mand. At han har to kærester. Vi skal også bedømme det andet. Der er også Elias. Elias. Ja. Hedder han ikke også Kai Elias? Ja, og så er han sammen med sin anden kæreste. Der folk var han klam, mand. Han hedder også Kai Elias, ikke også? Okay, tror ikke, det er sådan med i den her rundt. Nej, jeg tror, Kasper lige blander sig udenom den her. Elias og Rebecca også er søde sammen. Nej. De er ikke søde. Nej, fordi prøv at se måden, han holder om hende. Nå, det er måske lidt mere akavet. Ja. Egentlig, de er sikkert skide søde, men det er lidt akavet. Så vi røg ned på en 7'er med dem? Ja, det synes jeg lidt. Så de kysser hinanden. Det er da klart, han bruger bare hende, og så er han sammen med hende den anden. Kasper. Skal køre sådan en dobbeltliv? Det skulle da være fat. Det skulle da fucking ulækkert, han er sammen med to piger. Jeg giver ham 2, mand! Jeg vil lige sige noget. Piger, nu i søskende, I skal lige sætte jer sammen. Hvem skal have ham og Oscar Elias? I kan ikke begge to have ham. Det er ulækkert. Nå, vi tager næste. Det er godt, Kasper. Nu tager vi... Melissa og Armin. Uha. Det er jo noget ulændinge med noget hvidt kø. Det er lidt eksotisk. Har de overhovedet lagt billedet ud sammen? Det ved jeg ikke. Og det er jo det. De har været kæreste et år eller sådan noget, men det er først blevet nu. Skal det være YouTuber, fordi Armin er jo YouTuber. Det er han da. Han lægger aldrig noget. Men han er... Jamen lad os sige, at han er YouTuber, Armin. Okay, ja. Det er ikke så sødt kæreste. De lægger jo ikke noget ud. Man kan jo ikke rigtig følge med i det. Kysser de overhovedet? Hun lægger bare mange bikini-billeder ud til andre fyre. Ja, Armin ikke rigtig tager sig om. Nå, han tager billederne. Ja, det er ham, der tager billederne. Her er de. Et år i dag, et år siden det her eventyr startede. Jeg kan ikke se, altså, hvem der er drengen i det der. Bare at Armin lige må virkelig meget en killing.
No. Jeg elsker dig, din skøre mærkelige dejlige mand. Der var en sød en, men jeg synes faktisk, man har ikke set nok til det. Hvor meget har Armin lagt ud med hende? Der var ingenting. Nej. Ingenting. Føj, Armin. Føj. Føj, Armin. Læg dog noget ud med din dame. Overall, så er det måske en 5,5. Ja. Men det er fordi, jeg ved ikke noget om. Jeg giver også 6. I 6 hjerter. Rent offentligmæssigt, hvordan de opfører sig offentligt. Jeg vil sige 4. Nå, det ser jo ikke sikkert en 10'er bag ved kæden. Ja, enig. Og næste kommer her. Jeg ved ikke hvorfor jeg griner. Ja. Næste YouTube kærestepar. Johnny Gade. Johnny Gade. Johnny Gade. Han er jo lige blevet far. Ja. Det er jo smukt. Men er han det? Men ikke med, den der er på billedet der. Og det er ham og kæresten, og de er her. Han følger dig, men du følger ikke ham. Jeg vil gerne følge dig, Johnny, men det er fordi vi har nogle issue. Der er noget. Ja. Og hvad siger mor? Han er lige blevet far. Vel ikke med den der. Der står Anton og jeg, eller er robotstøvsuger. Jeg tror, Hans er løbet tør for strøm. Jeg synes, det er fedt, at han tør stå frem, at han er til dyre. Ja, det er lidt spændende. Det er spændende. Til mænd. Det er jo sådan, at han har kaldt hunden Anton efter Anton. For nummer plækker, eller ja. Han er jo også usikker. Hvad giver vi Johnny Gade og kæreste? De ser sgu søde ud. De er lige behåret. Jeg tror, jeg vil give dem en 8'er. Det blev jo ulovligt for nogle år siden. Jeg kan ikke tænke på, hvad de laver i sengen og sådan noget. Hvis de leger robotstøvsuger derhjemme, det skulle da hyggeligt, man. Giv dem. Jeg spørger 8 hjerter. Altså, han er blevet lidt weird her. Det tror jeg er for meget robotstøvsuger. Men tillykke til dig, Anton. Jeg giver dem en stor 7'er. Det her kærestepar her, synes jeg faktisk er fucking vigtigt. Fordi det synes jeg, hvis man ser i kærestepar... Er det weird? Det er fordi, at vi har gået i skole. Det her, det er fucking history. Robin og Samrita. Ah, de er også... De er faktisk søde. De har samme humor, og de fniser de samme. De kigger sådan, hvad fanden er det, I griner af? Så de begge to er der. De fniser sammen. Ja. De købte en Tesla sammen, eller sådan noget. Ja, jeg tror, det er Robin, der har købt den. Det er Samrita, ikke? Hun er ligeglad. De får en 9'er herfra. Hvis hun bare kunne få Robin til at klippe sit hår, så havde de fucking fået en 10'er. Ja, og de er sammen om alt. Og de ligner hinanden. Boys, de er fucking søde. Jeg vil gerne være deres kat. Det vil jeg fange også. Robin og Samrita, hvis jeg har dem, jeg synes, jeg er fucking søde. Lila, jeg giver dem 9 hjerter. Hvis nogensinde skulle have en huslave eller sådan noget, så ring til Albert, han står klar. Nu kommer kongen. Det er jo mig. Er det mig, eller hvad? I kunne melde pop! I kunne melde! Ja, han en dag. Når ham, hende der, hun, han er med på alle sine formdelser. Sophie Brown. Og hvor lang tid de var sammen? 11 år. 11 år? Nu tjekker vi lige IQ's Instagram. Ja. Der er ikke meget. Der er altså en eller anden, der bliver ved med at ringe til mig. Det er din mor. Hej mor. Hej Musa, hvad sker her? Ja, lidt. Hvor lang tid har dig og Finn været sammen? Ja, hej. Så vi er gift i 20 år. Nu gider jeg ikke snakke mere. IQ og hans kæreste. De skulle da ikke IQ hans kæreste. Er det der ikke Lou Living? Er det hende, der er i midten, eller hvad? Det ligner meget Lou Living. Dengang Lou, der står Lou. Så han har et billede af en anden dag, men han har faktisk et billede. Det er lige meget, om jeg vinder i aften, for jeg har allerede vundet hitten her. Gutter, hvad siger likesne? Han ser lidt køjere ude på det billede der, så jeg giver dem en 8'er. Han er stolt, han er sådan, I got this shit. Jeg synes fandme ikke, han har delt meget. Fumpnail, der er hun hele tiden. Jeg tror, det er, der er noget... jeg synes, I er søde, IQ og Sofia. Ja, men Sofia, kom ud af det så hurtigt som muligt. Kom over til mig, Sofia. Hvor mange kærester er der i lort? Er der flere, eller hvad? Albert og Anton fra Novoblego. Nej. Ja. Dronningen, som hun kalder sig. Eller hun er faktisk dronningen. Okay, hvem er du det? Christine Slot og kæresten. Rasmus Brohave. Men lad os lige for dronningen gøre hun her. Hvorfor kalder hun sig dronningen? Hvad hedder hendes kæreste? The Queen. The Queen. Respect. The Queen. De er mega flinke mod hinanden. Her. Der findes ingen bedre støtte og sidekick end ham her. Ej, det er også bare sygt. Ej, det er fucking sygt. Men hvis jeg læste det der, ikke, så kunne det lige så godt være hendes støttepædagog. For sådan noget skriver jeg også om mine. Jamen det er faktisk enig i, Kasper. Man kunne godt være tyk. De ser det søde ud. Slikker hende i øret. Den her er bad. Det er en støttepædagog ikke finde på at slikke mig i øret. Hør her, er det romantisk? Et år er nu gået med denne mand. Hvor er kæft? Han kom, da jeg behøvede ham allermest. Og jeg har ikke den eneste dag siden været i tvivl om, aldrig har jeg mødt et menneske så omsorgsfuldt, smukt og kærligt. Han passer på mig, og bedst af alt inspirerer han mig hver dag. Men tak. Ej, jeg fik faktisk et godt ud, gutter. Det gør jeg faktisk også. Prøv at se mit hår. Ja, jeg synes, det der var fucking smukt. Jeg synes lige, vi skal gøre honnør for The Queen. For The Queen. Really? For her Queen and the Stud Pickle. jeg synes, det er fucking sygt, det der. Jeg gad godt at have en kæreste. Jeg har da ikke prøvet at sige noget. Men ja, det forstår godt, du gider. Men nogle mennesker får bare et lov. Okay. Der er jo ikke uendeligt af mennesker i verden. Jeg prøver, jeg synes Christine Slot og hendes kæreste er fucking 9,5. 8,5. 9. Hvem har vundet? Jeg kan ikke huske, hvad vi har givet. Der er kun én vinder, gutter. På den her platform. Der ruler dem alle. Ja. Der går igennem ild og vand, får ikke en ny kæreste. Og de har fået nogle irriterende børn. Ja. Robin. Og nej. Hanne og Finn Mønster. Woo! Jeg
fanden er det ikke fra den samme? Hanne! Stærk efterfuldt af Robin og Samarita. De er bare nogle pæne mennesker. Enig. Tillykke til Finn og Hanne for at vinde. Og vi lover jo en lille ting her i slutningen af videoen. Morgens kæreste. Og der går mig og Kasper, så kan Morten lige forklare det. Ja, så forklarer du bare det. Jeg har jo ikke nogen kæreste. Hvorfor er det så sygt, at du har en kæreste? Jeg har aldrig sagt. Kasper? Jeg ved det sgu da ikke. Det var da bare noget, vi sagde for, at du kunne vende noget clickbait. Jeg blev nødt til at redde. Ja, okay. Morten har ikke nogen kæreste, og han får aldrig nogen kæreste. Jeg har da heller ikke nogen kæreste! I går lige ud og finder ud af det. Kan du gå ud af... Nej, men kan du ikke støtte mit navn? Mega mange gange tak, fordi du så med i den her video. Giv det et like for at være helt for real nu her uden Morten og Kasper. Så vil jeg bare sige, mega nice, alle jer kærestepar derude. Fucking sødt. Jeg synes kærester er fucking søde. Hvor er Daddy D's YouTube kæreste? Ej, prøv, jeg har det fint alene. Ses, ha' det mega godt. Like, bye bye, woo!